Hej, det var undskyld, jeg sveder som en svin. Jeg har lige været ude at løbe, og bare rolig. Jeg lader Holger være den her gang. Jeg er ikke engang irriteret eller ophidset. Men når jeg er ude at løbe, så er det tit der, at jeg får tænkt nogle gode tanker, ligesom jeg godt kan lide at tænke, når jeg sidder i bilen. Det er derfor, jeg laver de podcast til dig i bilen. Og ja, det er faktisk lige så farligt, som at køre med børn i bilen eller køre med manuel gear. Sådan er der så meget. Livet er farligt at leve for alle parter. Så jeg kom til at tænke på en ting. Og det er lidt ledelse nu, eller hvordan man... ledelse, det ved jeg sgu ikke, men altså, det er noget med samarbejdspartner og medarbejdere og sådan noget at gøre. Prøv lige at stille telefonen, mand. Jeg er sgu træt i armen. Jeg sætter mig lige her. Jeg kunne få den måske lidt ned fra sådan der. Se, skal du høre. Her forleden, der sad jeg et projekt sammen med... Jeg har en hel del forskellige virksomheder, projekter og ting, jeg har med at gøre, og... Der var noget samarbejde, der kørte dårligt, og der var en person, som kan man sige, var lidt irrationel. Det er det rigtige ord. Irrationel, altså. Var lidt kort for hovedet og lidt usamarbejdsvillig, hvis man skal sige det sådan. Og det resulterede i, at alle parter i projektet får op under loftet, og så blev jeg kaldt til, og så kiggede jeg lidt på det, og det tog mig ikke mange sekunder at komme i tanke om, at den her person havde nogle personlige udfordringer derhjemme. Og da vi ligesom fik det på det rene, så kom der ro på tingene igen. Og det er egentlig det, det handler om. Det handler om, at... Jeg tager lige den her lidt med, så skulle jeg holde op. Når man er sammen med andre mennesker, og det er irrelevant, om det er familiemedlemmer, det er irrelevant, om det er en samarbejdspartner, en kollega, eller en medarbejder, eller hvem det er. Når folk begynder at gøre ting, der er åndssvage, det kan være, at de er kort for hovedet, det kan være, at de laver nogle mærkelige dispositioner, det kan være, at de er uvenlige, det kan være, at de fokuserer på nogle åndssvage ting, osv. Med andre ord, når folk opfører sig på en måde, som du ikke forventer, eller anderledes, end de plejer, så sker der typisk det, at man selv, fordi man er i en travl hverdag, farer op under loftet og tænker, hold kæft, en idiot, man er. Ej, hvorfor fanden fokuserer på det? Eller er det noget at blive sur over? Eller og så videre. Du kender dig selv. Ikke? Små irritationsmomenter i dagligdagen, hvor man tænker, hold kæft, hvor er det hjernedødt? Hver kan der se, at... Den mest almindelige måde at reagere på, det er jo ved at gå i forsvar eller angreb. Man bliver irriteret, tager fat i personen og siger, hold nu kæft, mand, det er sgu da latterligt, det du har gang i, eller... Hvis det er en medarbejder, snakker med dem og siger, det er fandme for åndssvagt det her, mand. Du kan sgu da se det anden gang, du har lavet den her fejl, mand. Det er hjernedødt det der, eller sådan skal du ikke tale til en anden, og så videre, og så videre. Det hjælper ikke en skid. Det ved du også godt. Vi får afløb for vores egne aggressioner, men gør det os glade? Nej. I sekundet er der en vis tilfredsstillelse ved at afstraffe en person, eller svare frækt igen, eller et eller andet andet. Ingen tvivl om det. Men når man så står bagefter, så er problemet jo ikke løst. Den anden person er om muligt blevet endnu mere vred, eller åndssvag, eller irrationel, eller tumpet. Og man er selv endnu mere frustreret nu, fordi nu har man måske endda mistet sit temperament. Det vil sige, at man har udstillet sig selv som ressourcesvag. Altså man har sagt skældsord, man har råbt, man har dummet sig ved at svare igen. Den smarte bemærkning, man selv synes lød smart i sekundet, var egentlig ret plat, når man tænkte over den osv. osv. Det handler om, det er ikke så meget at høre på, hvad personen siger. Det handler om at finde ud af, hvorfor personen reagerer, som personen reagerer. I det her tilfælde her forleden med den her person, jeg arbejder sammen med, jamen så var det nogle store familiemæssige problemer, der lå til baggrund. Og selvom personen sagde, men det påvirker ikke mit arbejdsliv, ikke? Nej, selvfølgelig gør det ikke det, at man har nogle personlige problemer. Selvfølgelig gør det det. Uanset hvor stærk man er som person, og hvor afbalanceret og professionel og kølig man er, så vil man altid være påvirket i sine omgivelser, og så er den jo ikke særlig meget længere. Og derfor, så må man tage fat i personen og snakke med vedkommende om, og så kan det være, at for det første, når man ved, at der er en grund, en rationel grund til det, så kan man selv slappe af og droppe skældsordene. Og så kan man konstruktivt tage den person og sige, hvor du er, jeg ved sgu, du har nogle problemer på hjemmefronten. Jeg synes, du skulle til at løse dem og så komme tilbage, hvis det kan lade sig gøre. Eller, jeg ved, du har de problemer, men vi skal have løst de her ting, men hvad fanden gør vi det på en god måde, så det her kan lykkes. Skal vi have hjælp af en anden, osv. Det vil sige, konfrontere vedkommende på en konstruktiv måde. Det er det, jeg prøvede at sige. Et af de sjoveste eksempler, jeg har, som jeg også bruger en del i mine foredrag en gang imellem, det var
Det var tilbage i UB-tiden, hvor en af mine allerdygtigste projektledere, en smadderdygtig pige, meget, meget skarp, og hun har også lavet en fantastisk karriere herefter. Hun kom til mig en dag og sagde, at hun var meget vred over, at der ikke var mere chokoladekrømmel til softicene. Vi havde softice, vi havde 8 forskellige former for krømmel til den, og der havde så åbenbart været mangel på chokoladekrømmel, og der var kun de 7 andre tilbage. Nødder af 4 varianter, sprinkles i farver og hvad ved jeg. Havde jeg nu været i ubalance og irriteret, så havde jeg tænkt, hvad fanden bilder hun sig ind, mand? Hun får soft ice med 8 forskellige krømmel, og fordi der mangler en form for krømmel i 5 dage, mand, så tillader hun sig at brokke sig. Og så ville jeg eskalere hele lort, og så er alt eksploderet. Og det kunne jeg godt have fundet på. Men jeg vidste, hun var hammerende kvik, og jeg var ikke så stresset lige der. Så jeg tænkte, det sagde jeg til hende, nu skal jeg, det skal jeg lige finde ud af. Så tænkte jeg lidt over, så kom jeg tilbage til hende, og så sagde jeg, prøv at høre, hvorfor går du ikke bare over i brugsen og køber noget? Det kunne hun jo selvfølgelig også, men det var jo ikke hendes job og så videre. Ikke? Der kunne jo også være blevet galt. Men så sagde hun, okay, hvad er det, der sker? Og så satte vi os ned og snakkede lidt om det, og så sagde hun, hvad er der noget, du er sur over? Ikke? Nej, det vidste hun ikke. Og sådan. Efter at snakke med hende et stykke tid, så fandt vi stille og roligt ud af, at der var en anden person i virksomheden, som spredte en dårlig stemning. Altså hun sad, hende her, hun sad på første sal. Den her person, der spredte en dårlig stemning, sad op på fjerde sal. Og det viste sig så, at den person havde haft en konfrontation med sin chef og blevet meget sur, og hun var meget kommunikerende og sådan en, der satte lidt dagsorden. Hun har så været rundt i firmaet til frokost og alt muligt andet og snakket dårligt om firmaet, om det ene og det andet. Og det har simpelthen spredt sig som en rigtig dårlig stemning i virksomheden, uden jeg egentlig havde bemærket det. Det har så ramt hende her, pigen her, på en måde. Og hun har bare tænkt, jeg plejer altid at være konstruktiv og positiv og være glad, og nu går jeg sur og vred og har været det i flere dage. Og det kom nogenlunde sådan tid med, at chokoladekrømmel forsvandt nede fra softice-disken. Og det kan jo ikke passe, at jeg skal gå og være sur og vred på mit arbejde, når jeg plejer at lave mit arbejde godt. Så nu siger jeg til Martin, at der skal satme noget mere chokoladekrømmel. Så irrationelt kan meget, meget, meget kvikke og kloge personer være. Fordi det er noget, det er vores følelser, der påvirkes. Det er noget, der foregår inde i os selv. Det er ikke noget, der ligger som åben bog, man kan læse. Det er noget, der sker inde i os. Og hvis vi ikke sætter os ned og virkelig tænker over, hvad det er, der gør os vrede, jamen så kommer vores vrede ud alle mulige andre steder, eller frustrationer, eller mindreværdskomplekser osv. osv. Og det er det samme, når du ser, når en person for eksempel kører voldsomt i trafikken, for eksempel, med arm ud af vinduet, man ikke, og ikke holder tilbage for andre mennesker. Jamen den person har sikkert nogle mindreværdskomplekser, og dem kompenserer man ved at køre totalt hårdt og hasarderet, ikke at holde tilbage for andre. Eller personen, der snyder over nede hos bageren, for eksempel, eller ikke hjælper gamle damer over vejen, eller alle de andre ting, vi går og ser, hvor vi tænker, hvorfor fanden reagerer personen sådan. Så er det ikke fordi, at personen altså et eller andet sted ender med at få mindre og færre mindreværdskomplekser. Man vil prøve at stive det af med et eller andet, og det kan så være ved at lave hasarderede overhalinger, eller snyde over i køen, eller alle mulige andre ting og sager. Så når du ser sådan en person, så lad man blive vred. Og jeg ved godt, det er svært, det kan også være svært for mig. Så kig på den person og tænk, den stakkel, der går der, den person med mindreværdskomplekser, den person, der har nogle personlige problemer, som vedkommende basalt set burde have noget hjælp. Så når man tænker på den måde, så bliver man faktisk ikke så vred. Så får man mere ondt af personen, så kan man takle den slags ting meget lettere. Så husk, den anden vej rundt, at hvis du gerne vil virke ressourcestærk, så er det også en rigtig god idé at holde tilbage i trafikken, lade folk springe over i køen uden at blive sur, hjælpe den gamle dame over vejen, samle ting op, som folk taber på gaden osv. Nå, der kom vi lidt omkring, kan du have det rigtig godt, jeg skal op i bad.